Kære ven i verden ved siden af min, jeg skriver til dig sent på aftenen med lyset fra skærmen og et roligt hjerte. Jeg ville dele noget, som i dag lagde sig i min tanke som støv på en boghylde, let og tydeligt på samme tid. Du har spurgt, hvordan vores dage finder deres form, og svaret er både enkelt og underligt velkendt. Vi abonnerer på genre, ligesom I abonnerer på musik eller nyheder, og det giver vores hverdag et bestemt tonefald. Nogle vælger stille hverdag, nogle vælger rejse, nogle vælger krimi med lav styrke, og nogle vælger kærlighed med høj varme. De fleste justerer hver kvartal, fordi man lærer af sin egen tid og skifter smag. Over os kører et netværk, som vi kalder fortællet net, og det fordeler små sandsynligheder som en milprise. Når jeg går ud af dørene, er det ikke skæbne, men et gennemsigtigt skema, der skubber blidt til hændelser. I dag var min prise mærkes Lise Off Life, og derfor mødte jeg netop den nabo, der altid spørger ind med varerne. I morgen har jeg en lille dosis helterejse, for jeg skal træde ind i noget, der kræver mod uden at kræve drama. Jeg kan lide det, som nogen kalder en flad kurve med fine detaljer, fordi jeg bedst tænker i rolige lag. Vi har rådgivere, som hjælper med at vælge de hedder ingeniører, og de er gode til at mærke folks tempo. De sidder med loffiler i bløde farver, ikke som dommere, men som gartnere for forløb. De følger regler, der forbyder overdoser af tragedie og forbyder kunstig spænding uden klar samtykke. Jeg har selv arbejdet med dem, når jeg skulle ændre mit abonnement efter en hård vinter. Den vinter lærte mig, at et stille liv ikke er et tomt liv, for stilheden bærer små opdagelser. Du ville have grinet af mig, da jeg opdagede skønheden i at stå i kø og lytte til fremmede. Fortællende et giver advarsel, når en udligner et plot, der kan blive forskabt, og så dæmper vi. Vi kalder det en cliffhanger-grænse, og ingen må leve på kanten hele tiden. Det er som at løbe maraton på et fortov, man kan ikke holde til det, og det giver heller ikke mening. En lærer, jeg kender, havde et roligt abonnement, men skolen søgte mere engagement og tilvalgte en spændingsbakke. Hun opdagede, at hendes klasse begyndte at finde spor overalt, og frikvarteret blev pludselig til efterforskning. Hun kom til mig, og vi gennemgik sikkerhedsnopperne for gerner, som man gør med første hjælp. Vi skruede ned, og klassen fandt tilbage til projekter med nysgerrige hænder og langsomme pauser. Hun sagde, at læring har brug for små hældninger og ikke stejle klipper, og jeg var enig. En kirurg i min vennekreds har helterejse på lav styrke, fordi det hjælper hende med at holde fokus i nattevagter. Hun siger, at helte ikke råber, de trækker vejret roligt, og det har reddet liv. Vi taler meget om etik, for genre kan skæve blikket, og alle blikke bærer ansvar. Der er etisk råd, som holder øje med fordelingen, så ingen fastlåses i en farve hele året. Kærlighedsskammeren kan virke blød, men den kan også blive en tåge, hvor man glemmer grænser. Kriminhorn kan skærpe sanser, men den kan også gøre naboer mistænkelige uden grund. I vores by findes der zoner med genreneutralitet, og de kaldes bare jord. Her hænger ingen fortalt vind i luften, og alt falder som rålys. Nogle søger dertil for at teste sig selv, og nogle flytter dertil for at leve uden kuratering. Bevægelsen hedder blankt ark, og de taler høfligt, men fast om fri vilje. Jeg var der en weekend og følte først en underlig stilhed, som når musikken stopper i et rum. Det tog en dag at vende mig til fraværet af antydninger, og derefter vågnede jeg med en ren appetit. Det gjorde mig ikke anti-genre, men det menede mig om, at mennesket har brug for begge muligheder. På markedet sælger man plot futures, det er små justeringer i sandsynligheder, som købes til særlige dage. Man kan købe en chance for at møde en vejleder på en tirsdag, eller en chance for at læse en bog, der bliver ved at kalde. Jeg prøvede det sparsomt, og det føltes som at lægge et lille løfte til mig selv. Nogle går for langt og køber synergipakker, der passer på tropper, som ikke bør stå ved siden af hinanden. Det kan give mærkelige bivirkninger, som ironi, der hænger fast i et barns blik. Den slags bliver standset, og rådgiverne holder register over uønskede kombinationer. Vi fører regnskab over forsadukking, så forvarsler ikke bliver til skygger, der forstyrrer hverdagen. Du ville måske sige, at det hele lyder som at leve i en fortælling, men sandheden er mere afdæmpet. Det føles ikke som teater, det føles som byplanlægning for muligheder. Når jeg vælger min genre, føles det som at vælge sko til vejret, ikke som at vælge en maske. Alle skifter sko i løbet af året, og ingen skammer sig over at have kolde fødder i marts. Nogen har spurgt mig om det sande, og jeg svarer, at det sande ikke forsvinder, men det får en ramme.
Sandhed er stadig møder mellem mennesker, som siger det, de mener, og som tør lytte. Rammerne beskytter ikke mod sorg, de sørger bare for, at sorgen ikke forvandles til cirkus uden samtykke. Jeg skriver til dig, fordi jeg tror, at jeres verden også bærer usynlige rammer. I har fælles og anbefalinger, som sender små vink, og som kun sjældent kalder sig selv ved navn. Hos os kalder vi det ved navn, og det gør samtalen lettere, fordi man ved, hvad man taler om. Når jeg møder en forelskelse, ved jeg, at det ikke kun er mig, men heller ikke kun systemet. Det er mig i et rum, hvor nogen har åbnet vinduer i retning af varme. Jeg bliver stadig overrasket, for intet system kan styre hjertets egen rytme. Forleden besøgte jeg en ven, der havde valgt tragedie på lav dosis for at forstå sin kunst bedre. Han maler mørke landskaber med klare søer, og han sagde, at smerten blev mere ærlig, når den ikke fik lov at vokse vildt. Vi talte om den lange form om at give plads til eftertanke uden at falde i tomhed. Han viste mig en skitsebog, hvor hver side bare et lille spor af noget tungt og sandt. Vi blev enige om, at tragedie ikke skal forbydes, men den skal have regler som et. Reglerne skriver, at sorg ikke må udnyttes, og at heling skal være tilgængelig for alle. En gang oplevede vi en bølge af meta-ironi i hele landet, som om folk pludselig hørte en kommentator i deres egne sætninger. Det kom af en dårlig blanding af satire og falder i en festivaluge. Året holdt åbne møder, og mennesker fortalte om dage, hvor de ikke kunne mærke deres egne reaktioner. Der kom en patch, som vi siger, og doserne blev balanceret til stemmen i baghovedet holdt op med at afbryde. Jeg lærte af den uge, at selv små skævheder kan blive store, når de rammer mange på en gang. Derfor skriver jeg så meget om balance, for det er ikke et pyntet ord, det er et redskab. Når jeg rådgiver unge, begynder jeg med spørgsmålet om tempo, fordi tempo bestemmer meget mere, end man tror. Hurtige germer kræver pauser, og langsomme germer kræver små gnister. De bedste dage blander kun lidt, ligesom et godt måltid ikke drukner i krydderi. En elev spurgte mig om frihed, og jeg sagde, at frihed er at kunne sænke en genhår uden at miste sig selv. Frihed er at kunne sige ja til en hård uge, uden at skamme sig over at være kedelig. Frihed er at have adgang til mod, når det virkelig er nødvendigt, og ikke som en vane. Mine egne abonnementer skifter med årstiderne, for kroppen lytter til lyset, og sindet følger efter. Om sommeren vælger jeg mere opdagelse, fordi lyse aftener bærer langt. Om vinteren vælger jeg små mysterier, som kun kræver indendørs rejser. Jeg har en nabo, som elsker krige på lav styrke, og han går altid tidligere over med skræd, når det regner. Han siger, at regn gør det lettere at høre sine egne skridt, og at det hjælper med at tænke klart. Vi lå af det, og bagefter gav det mening, for Gandor handler også om at høre sit eget fodspor. Det etiske råd arbejder som et bibliotek for hensyn, og enhver kan klage uden at skulle bevise alt. Der er ingen skam i at sige, at en uge var for skarp, og at man vil have den næste roligt tilbage. Vi har en offentlig log, hvor man kan se den generelle fordeling, så ingen skygger kan vokse i hemmelighed. Børn lærer at kende ord for troper, ligesom de lærer farver, og de bruger dem omsorgsfuldt. En pige på 8 fortalte mig, at hendes klasse havde for mange lånte helte, og at de hellere ville være med mennesker. Hun tegnede en skolegård uden fanfare, men med mange små taknemmelige blikke. Den tegning hænger i min stue, fordi den er sand uden at være tung. Du har spurgt om kærlighed i vores verden, og jeg svarer, at den trives, når vi sænker støjen. Mennesker finder hinanden i genfælde ikke i skrig, og det giver en varme, der holder længere. Jeg elsker ro i starten af en relation, fordi forventningen så ikke løber forud for hverdagen. Når vi holder tempo, får vi bedre samtaler, og samtaler giver flere møder, som føles rigtige. Der er stadig misforståelser, og der er stadig brud, for ingen infrastruktur kan fjerne menneskets ufuldkommenhed. Men brud bliver ikke til shows, og det er jeg taknemmelig for. Vi har statslige narrativtjenester, som udsender ugentlige råd om velvære i fortællinger. De skriver konkret og uden store ord, og det gør rådene brugbare. I sidste uge lød rådet, at man skulle give en ven en lille scene med lys for at styrke tillid. Jeg sendte en besked til en kollega og roste en detalje i hendes rapport, og dagen blev bedre for os begge. Små scener bygger store broer, og det er et af de bedste råd, jeg kender. Nogle gange rejser tvivlen, så om vi bliver afhængige af kuratering og glemmer mod. Tvivlen er sund, for den holder os vågen. Jeg menes en eftermiddag, hvor jeg gik gennem en park i Bajorsolen, og jeg satte mig ved en bænk uden plan.
En fremmed satte sig ved siden af mig, og der skete ingenting i 5 minutter, og det var vidunderligt. Ingen knuder blev løst, og ingen fanfare lød, men min ryg faldt til ro, og min tanke blev klar. Jeg forstod, at meningen ikke bor i gearet, men i nærværet. Derfor forsvarer jeg retten til genvej neutralitet, fordi farværet også er en slags fortælling. Vi har et udtryk for det, der hedder ren læsning, hvor øjeblikket læser os, og ikke omvendt. Når jeg tænker på jeres verden, ser jeg en stor skærm og mange små skub, som ingen har signeret. I er kloge og stærke, men selv de kloge har brug for klare skilte. Måske vil du le, men jeg ønsker dig en offentlig samtale om formen, ligesom vi har her. Ikke for at gøre alt til system, men for at trække sløret væk fra de systemer, der allerede virker. Forestil dig, at de fik en undelig over, hvilke tropper, der præger jeres by, og de kunne svare med en borgerkommentar. Det ville ikke løse alt, men det ville gøre jer mindre ensomme med jeres indtryk. Vi taler ofte om ensomhed som mangel på rigtige scener, ikke som mangel på mennesker. De rigtige scener er dem, hvor opmærksomhed lander blødt og pilleliggende. Jeg ved, at det lyder enkelt, men enkelhed er samtidig det sværeste at holde fast i. Fortællendet gør enkelhed mulig, når det er valgt med åbne øjne. Der er borgere, der vælger en hel måned med taknemmelighedsskæmmerne i lav styrke, og det forandrer tonerne i deres relationer. En butiksejer i mit kvarter gjorde det, og hendes køb blev langsommere, men smukkere. Hun sagde, at hun begyndte at kende navnene igen, og at hun solgte mindre stress, men mere kærlighed. Økonomer og præster er uenige om måling af den slags, og det er fint. Vi behøver ikke at putte alt i tag for at tage det alvorligt. Når nogen bliver fanget i en genrefælde, træder vi sammen og redder dem ud. En genrefælde er som en blomst, der er smuk i starten og giftig senere, og man skal kunne genkende den. Rådet udgiver lister over kendte fælder, så de får færre nye navne. En kendt fælde er evig begyndelse, hvor alt starter, men intet lander. En anden er evig opgør, hvor alt måles i sejr eller nederlag, også når livet bare vil spises med kniv og gaffel. Min egen svaghed er evig refleksion, og jeg har lært at give mig selv små deadlines. Min rådgiver foreslog, at jeg satte et stoppunkt på hver tanke, så den fik lov at blive en handling. Det har hjulpet mig, og det er derfor, jeg skriver til dig i aften. Jeg ville ikke blot tænke på dig, jeg ville række ud. Når jeg nævner regler, håber jeg ikke, at du hører kontrol, men omsorg. Regler i vores verden er som gelænder på en gammel trappe, de hjælper knæene, og man mærker dem først, når de mangler. Forleden dag læste jeg et brev fra en borger, der takkede for at have fået sænket sin tragedie i korte. Han havde troet, at hans kunst ville forsvinde, men han fandt en dybere kilde, da roen kom. Han skrev, at smerte er skarp, men sandhed er rolig, og ro tåler tid. Jeg tror, du ville holde af ham, for han taler som en, der både har grædt og smilet. Vi diskuterer tit, om staten må røre ved genre i det hele taget, og det skal vi. Tvivl er en borgerpligt her, og svar er aldrig endelige. Der er høringer, hvor alle kan tale, og alle kan foreslå ændringer. Når ændringer vedtages, lægges de ud som patchnoter i klart sprog, så ingen behøver en ekspert for at forstå dem. Vi lærer i skolen at læse patchnoter med samme alvor som historiebøger, for de ændrer fremtidens tone. Børn spørger voksne om, hvorfor en regel blev til, og voksne svarer uden at skjule usikkerheder. Det gør noget ved stoltheden at kunne forklare en regel uden store ord. Jeg har ikke alle svar, men jeg har mange scener, og scener er gode lærere. En dag i toget satte en kvinde sig over for mig med abonnement på rejse i lav styrke. Hun sagde, at rejse ikke altid er geografi. Nogle gange er det en ny vinkel på sin egen adresse. Hun var på vej til at besøge et menneske, hun havde undgået i flere år, og hun ville gøre det uden pjot. Hun ville drikke te og ikke løse noget, og det er en modig plan. Jeg ønsker dig en dag som hendes en stille rejse med plads til at opdage, at du lever. Når jeg lukker øjnene, ser jeg vores by kortlagt i genre, men ikke som hegn, snarere som dufte, der blander sig. I min gade dufter der af sliseuf lige før om morgenen, og sent på natten ligger der en tynd stribe mysterium. Jeg går en omvej for at fange den stribe, når jeg savner at være nysgerrig uden anspillelse. Måske har din by også sådanne striber selv uden fortællenhed, og måske kan du finde dem med lidt opmærksomhed. Jeg ønsker ikke at lære dig systemer, jeg ønsker at invitere dig til brede blikke. Hvis du en dag besøger mig, vil jeg tage dig med bare i jordsolen ved søen.
Vi kan sidde på en bænk og lade minutterne drøbe, til vi mærker vores egne stemmer igen. Derefter kan vi gå gennem kvarteret, hvor kærlighedsgenren er stærk i køkkenerne og duftene taler. Vi kan slutte af i boghandleren, hvor opdagelsesgenren altid står i kø ved kassen. Vi kan købe en notesbog med blanke sider og love den meget lidt, for så holder løftet længere. Jeg håber, at denne besked har vist dig, at vi ikke lever i teater, men i en kommune for fortællingens hygiejne. Hygiejne er et roligt ord, men det bærer omsorgens kraft, og det er jeg stolt af. Jeg håber også, at du mærker, at intet af dette tager din frihed, når du selv trækker vejret med. Jeg længes efter en dag, hvor vores verdener kan udveksle redskaber uden stolthed. I har teknikker, som vi savner, og vi har navne, som I kunne bruge. Måske er det allerede i gang, og måske er dette brev blot en lille rille i den store udveksling. Jeg skriver dette til dig, fordi jeg tror, at historier er stærke, når de bliver fortalt uden maskering. Hos os bærer infrastruktur sit eget navn, og det tvinger os til at være ærlige. Ærlighed gør ikke livet mindre poetisk, den gør poesien mindre anstrengende. Jeg vil gerne slutte med en lille anmodning, som jeg hver uge giver mig selv. Giv et menneske i din nærhed en scene med lys. Det kan være et takkeblik, en sætning med plads, eller en kop te uden agony. Jeg lover dig, at det vil ændre noget, som du ikke kan måle, men som du kan mærke. Kære ven, tak, fordi du læste med mig hele vejen, for læsning er også et sted, vi mødes. Jeg sender dig dem råd, der fulgte mig gennem dette brev, og jeg beder dig passe på den, som du passer på en nøgle. Din ven for verden ved siden af din. Tak, fordi du lyttede helt til slut. Hvis du kunne vide denne tid sammen, så giv gerne en tommel op. Abonner på kanalen, så vi kan mødes igen i næste brev fra Multiversets breve. Skriv meget gerne en kommentar med dine egne tanker, for dine ord hjælper os med at lande rigtigt. Hvis du vil støtte kanalen, kan du donere via QR-koden i højre hjørne eller via linket i beskrivelsen. I beskrivelsen finder du også helt andre serier, som måske overrasker dig på en god måde. Tak for nu, min ven, og vi ses i næste afsnit, hvor jeg sender endnu en stemme fra verden ved siden af din.